Det er ved at være forår, og vi skal til jer i haven igen. Jeg vil gerne vise dig, hvordan du selv kan lave sådan nogle små urtepotter ud af gamle aviser. Så er du fri for at skulle ud og købe en masse nyt udstyr, når du skal i gang med at forspire. Det gode ved de her potter er jo, at de for det første ikke koster noget. For det andet har de ikke skabt noget affald. Og for det tredje kan du simpelthen tage hele denne her og sætte ned i jorden, når planten er klar til det. Så bliver avispapiret bare komposteret. Det du skal bruge, det er en ølflaske eller lignende. En avis. En saks. Og så er det bare at gå i gang. Ud af sådan en helt almindelig lokalavis, der kan der faktisk blive rigtig, rigtig mange potter. Det du gør, det er, at du åbner den. Finder midtersektionen. Og så kan sådan en side faktisk blive til fire baner. Det vil sige, at sådan en bane, den er cirka 10 cm. Tag flasken, lægger den sådan cirka midtvejs på papiret, og så ruller man. Ikke for stramt, for så kan det være svært at få potten af flasken. Så samler man bunden, ligesom man jo gør, når man pakker en gave ind. Og så giver man den lidt klem ned mod bordpladen. Så lirker man potten af. Så kan man se, at bunden er samlet sådan. Og så ser den sådan ud nede i. Det gør ikke så meget, at den ikke lige kan stå lige nu. For det skal den nok komme til, når der kommer jord i. De her små Hokkaido-planter, de blev sået for 14 dage siden. De har stået indenfor i et lyst vindue. Og de er blevet vandet hver dag. Og det er man selvfølgelig begyndt at kunne se på avispapiret. Men de holder stadigvæk fint. Og jeg tænker, at de her planter sagtens kan blive stående i potterne, indtil de er klar til at blive plantet ud. God fornøjelse med det.